hvor I skal give en rigtig stor hånd. Han kommer lige her, han hedder Asbjørn. Kommer du tit her? Hun gad ikke engang at kigge på mig. Og jeg tænkte, det er sgu nok ikke lige det, man siger til en kvinde. På en bar i Skagen. Skagen Fiskeribodega på havnen. Men jeg nåede ikke at tænke så meget mere for pysten. Pludselig så lød der et brøl. Ah, klapper det nu! Jeg tænker, hvad fanden er det, manden siger? Og lynhurtigt fandt jeg ud af, han siger, jeg klapper der nu. Nå, fedt, det må være pigens kæreste. Nu skal jeg tæsk, sådan nogle rigtig gode jyske fisker-tæsk. Og jeg vil bare ud og have en øl. Et vildt frem af sted. Og klapper det nogen, sagde han endnu højere, og så nu tog han mig op i en arm. Jeg kiggede ned på hans armlæde, det var lige så tyk som en ung piges lår. Han var kæmpe stor og stank af fisk og øl, og han løftede mig nu op, og så sagde han det en gang til. Og klapper der sgu nogen nu. Sætningen den hang bare der som en kniv. Skar den i min mave, og jeg blev sådan rigtig bange, sådan rigtig dødsangstbange, ikke bare sådan lidt bange, men sådan rigtig kirkegårds sved, angst og bæven bange. Nu skulle jeg have tæsk. Så starter den der, pludselig den der udefinerlige tidslomme, hvor man bare synes, tiden går i stå. Sådan en slags choktidslomme, hvor alt går i slow motion. Og man kan både nå at bede fader vor og hendes mor og far. Og det var sgu meget fedt at leve, og nu skal jeg dø. Den tidslommer har jeg ikke følt siden 6. klasse. Dengang da Michael Jensen i det lange spisefilter sendte en seddel over på mit bord, hvor der stod, jeg smadrer dig. Jeg smadrer dig i det lange spisefilter, så er jeg ikke så lang tid til at smadre dig. Og der var der pludselig alt for kort tid til det lange spisebevægelser, som var alt for langt nu. Det havde jeg fandme ikke lyst til at prøve igen. Og pludselig var jeg tilbage. Og klammer den nu! Nu råbte han rigtig højt. Du ligner en bøs, hvor jeg tænkte, åh gud, er vi allerede der nu? Jeg har nemlig set i rigtig mange amerikanske film, når en vred mand siger det til en anden mand, så får han meget hurtigt test lige pludselig. Og pludselig kunne jeg se, der stod tre store fiskere bag ham, som frygtelig gerne ville eftersmadre mig som en slags lækker dessert på deres partner. De stod der med det længselfulde psykopatiske blik. Kom nu i gang. Og så pludselig fløj det ud af munden på mig. Det er sgu da Michael Jensen, er det? Og han slap mig. Hvor fanden ved du det fra? Jamen Michael, vi skulle da gå i skole sammen. Nej, hold da kæft, det er sgu da lille Tom. For Nordens Kage. Drenge. Lille Tom er kommet tilbage fra København. Kan I ikke kende ham for helvede? Vi giver sgu en bajer. Velkommen hjem. Aldrig har en halvtør lunken albani smagt så godt. Asbjørn.